Vi vil gerne bevise Pythagoras læresætning ved hjælp af et klippebevis. Man skal bruge en lineal, en blyant og en saks og et stykke papir. På papiret der tegner man en retvinklet trekant med sin lineal. Uden om sin retvinklede trekant tegner man 3 forskellige kvadrater og kalder dem AN, BN og CN. Vi vil gerne bevise, at AN plus BN giver CN. Vi klipper nu vores figur ud og klipper hver af kvadraterne ud. Så lægger vi det store kvadrat oven på de 2 små kvadrater og tegner 2 streger. Derefter klipper vi efter de 2 streger, vi har tegnet på vores små kvadrater, for at kunne få vores A og B skal kunne dække vores C i enden. Her har vi så vores store C i anden med vores små trekanter udenom, som skal dække arealet, og vi lægger dem så til rette inde på C i anden. Det ser så sådan her ud, så nu har vi bevist, at A i anden plus B i anden giver C i anden.